Jeg havde en sjov oplevelse. Jeg er som sagt queer. Det er ikke bare min seksualitet, det er også mit køn. Og jeg, i min egen sådan, opfattelse af mig selv, ligger jeg sådan midt imellem et eller andet sted. Så jeg prøvede for sjov at vende den om, så jeg stod som kvinde. Jeg fik flere matches, end jeg nogensinde har fået. Men det var selvfølgelig bare fra mænd, som da det gik op for dem, at jeg ikke var en kvinde, som slettede matchene, fordi de sidder bare og swiper det hele. Men det er jo det. Ikke? Så de har jo bare swipet ja, så de må jo også på en eller anden måde ødelægge noget for mig selv, men jeg var bare sådan, gud, hvorfor matcher jeg med langt flere heteroseksuelle mænd? Mit navn, det er Christiane Vejlø, og Del og Like, det er min nye podcast. I hver episode, der behandler vi et digitalt dilemma, som jeg er sikker på, at du også kan relatere dig til. Du kan lytte til Del og Like, alle de steder, du plejer at finde podcast. Rigtig god fornøjelse.